Knejde i dag, der skal vi, og det er min første video, så i dag vil vi vise, hvordan man skal tage dys på sådan Hot 50 her. Og nu har vi skruet karburatoren stus her, og så nu skal vi bare have bundkart af, og så vender vi tilbage, når vi har fået det af. Hej, og nu er vi i gang med, nu skal vi til at sætte en 84 dys i, og der er sat en 82 i før. Så har vi fået dysen i nu, 84. Og nu skal vi bare have bundkart på igen. Så nu har jeg fået den startet op, og nu skal vi ud og teste. Så nu har jeg fået den dyset ind og alt muligt, og den kører perfekt. Og så husk at like og subscribe, så ser vi næste gang knejde.